den vi lavede sidst. Jeg har også en ven med. I kan bare, nu kan I høre ham, hvis jeg siger noget. Jack. Skal vi gå op her? Men lige. Hvad fanden er det noget? Hvorfor er det helt noget med Skype? Højtaler. Mikrofon. Så kan lige. Ja, fanden man kan køre. Sig noget. Okay, men man kan ikke. Jeg tror, at mikrofonen er skruet ned. Nej, det er okay, sådan der. Vi er tilbage. Og I kan se, jeg har lavet lidt vejr her. Og nu fanden larmer min mor nu. Og jeg synes, det er mine venner. Jeg tror, vi tager ham der med som ven, ikke? Det gør jeg bare. Ja, vi tager ham med som ven. Ja, det gør vi. Sådan der. Ja, sådan danser vi. Men lige sjovt. Jeg skal lige hurtigt sætte i, så jeg kan høre dig igen. Eller hvad for, jeg kan høre dig meget igen. Nej, fanden også. Sådan der. Så er jeg tilbage. Jack. Kan I se? Jeg har en ven med mig, der er sådan, ikke sådan meget normal. Jeg synes jeg går underligt. Men ellers. Okay, vi slutter ikke. Er det ikke skønt eller hvad? Ej, det smager fucking godt, det der, ikke? Se den der. Okay, den der har 19. Så vi går til angreb på den, ikke? Vi går til angreb på den. Og jeg tænker, at den der her, vi havde sidst, ikke? Jeg synes, det går meget godt. Wow, fik en ny dag. Nej, den! Ja! Ja, den er god. Ja, det er de spil, du kan optage. Så skal du ind på sådan noget, så du kan... Hvad skal du trykke for at optage? Eller... Jeg skal lige danse her for Parma. Jeg danser. Nu skal jeg have Parma, er det ikke sejt? Kan I se det? Jeg tror ikke, min video bliver lige så lang som sidste gang, ikke? Nej, jeg tror, jeg skal skifte farve. Og inden der har ekstra, jeg håber, at I også gerne vil også spille med. Giv nogle kommentarer om sport, og hvad skal jeg lave næste gang. Ja, det er fucking gode mand. Ja, nu er vi nice. Og vi går fucking non-speed. Vi skal helt ned. Ind her. Skål her. Skål vi kan se en meget speciel mand. Og der skal gå der. Skål helt tynd. Jeg kan også tage det der ben. Og tage den der af, så tager vi tager på. Vi skal have den her. Ja, det har jeg også fået. Vent lige. Skal vi tage det her bedre også. Hvad? Okay, ja, og jeg tror, vi stopper videoen. Vil jeg sige, ja, vi skal lige se vores smukke mand her.
vi ikke skal farme så giv det ud, ikke? Og så skal vi lære at danse. Ja. Så cykler jeg. Nej, og